Og en stor sætning om sat, som jeg nu vil fortælle om, det er, at sat ikke bare ligger i NP, men sat er rent faktisk NP fuldstændigt. Og det resultat, det skyldes en amerikansk eller kanadisk matematiker, der hed Stephen Cook, og en russisk matematiker, der hed Leonid Levin. Faktisk er det et resultat, som Cook og Levin opdagede uafhængigt af hinanden. Her er Stephen Cook. Han er professor i Canada. Og her har vi Leonid, som man kan høre navnet, så han russer, Leonid Levin, som er fra Rusland oprindeligt, men som 30-årig emigrerede til USA. Så de er i Nordamerika begge to, og de opdagede NP-fuldstændighed, begrebet NP-fuldstændighed, uafhængigt af hinanden, og faktisk også, at opfyldighedsproblemet af NP-fuldstændighed, det opdagede de også uafhængigt af hinanden. Leonid Levins oprindelige resultat, det står i en lille artikel på to sider, som oprindeligt kun kom på russisk. Og Stephen Cooks resultat står i en lidt længere artikel, dårligt maskinskrevet artikel, sådan var de alle sammen dengang. Og de dukker op der først i 1970'erne, og de kendte ikke til hinandens arbejde. Det gør de selvfølgelig nu. Men som sagt, for at vise, at sat er NP-fuldstændigt, så skal vi jo først lige huske, hvad det var, at NP-fuldstændighed var. Så i vores bevis skal vi vise to forskellige ting. Vi skal vise, at sat ligger i NP, og vi skal vise, at det gælder for alle sprog L i NP, så gælder det, at L kan polynomielt reduceres til sat. Det her, det har vi lige klar for et øjeblik siden. Så det er egentlig kun det her, der er det interessante. Men det er også lidt mere snedigt, fordi det ser da jo udmeldt meget, meget, meget voldsomt ud, at skulle bevise, at det gælder for alle sprog, at det kan polynomielt reduceres til sat. For der er jo ret mange sprog i NP. Der er uendelig mange. Så hvad skal jeg gøre? Skal jeg bare tage det første sprog og lave en reduktion for det til sat, og tage det andet sprog, det lave en reduktion for det til sat, og blive ved på den måde? Nej, så bliver jeg jo aldrig færdig. Jeg må finde ud af en smartere måde. Hvordan gør vi det her? Ideen, det er, at når et sprog L, det ligger i NP, jamen så er der jo en non-deterministisk Turing-maskine, som man afgør for L, og som har polynomiel tidskompleksitet. Det må vi kunne bruge til noget. Det kan vi også. Fordi det betyder jo, at det gælder, at hvis jeg har en streng, som ligger i L, så gør den det præcis, hvis den her maskine M, så hvis M er den her non-deterministiske Turing-maskine, som er polynomialtidsafgører for L, så har jeg, at W ligger i L, hvis kun hvis M den accepterer W, og ikke bare accepterer den W inden for stor O af ind i kodet skridt. Og hvad er det her for noget ind i K? Det er jo fat i jo. Det her, det er jo M's tidskompleksitet. Tidskompleksiteten for en Turing-maskine er jo det antal skridt, maskinen må bruge. Så det her, det har vi da i hvert fald, at en streng ligger i L, hvis kun hvis M accepterer W. Og det er da en god ting at vide. Så skulle vi lave en reduktion, en polynomiel reduktion, fra L til Z. Det vil sige,
Vi skal finde en funktion. F, som det gælder, at W ligger i L, hvis F W ligger i Z. Men lad os lige prøve at se det der. Nu havde vi jo før, at hvornår var den streng lå i L? Jo, det gjorde den jo, hvis M accepterede W. Aha, det må vi jo bruge til noget. Så det her kan vi jo bare skrive som, at M accepterer W, hvis og kun hvis F af W ligger i Z. Og hvad er det for nogle ting, der ligger i Z? Det er former. Det vil sige, det er nok at vise, hvordan jeg ud fra en W kan bygge en formel. Fi, således at M accepterer W, hvis jeg kun hvis den her formel fi er opfyldelig. Og det er det, jeg vil gøre nu. Det her, jeg taler om nu, det er hele kernen i beviset. Resten af det, der sker i mit bevis. Det er, at jeg viser, hvordan vi bygger. Fint. Og så skal vi også lige vise, at fi kan bygges i polynomialtid. Så det er det, jeg skal gøre nu. Og fi, den afhænger jo af W, så lad os kalde den fi af W. Så det, jeg vil vise, det er, hvordan I kan lave en formel fi W, som er opfyldelig. Hvis og kun hvis, det gælder, at M den accepterer W inden for stor O af n i kode skridt, hvor at n i kode, det er M's tidskompleksitet, og n, hvad er det? Det er længden af W. Og hvad vil det så sige? Det der, jo, det ved vi jo godt, for vores definition af accept, så betyder det jo, at, at ja, at M accepterer W. Det gælder jo, hvis der findes en startkonfiguration. Som er på formen Q0W. Og så får vi en masse mellemliggende konfigurationer, og så ender vi i en slutkonfiguration C. I måske ikke C i kode, men så C i elte, hvor det gælder, at den sidste konfiguration, det er en acceptkonfiguration. Og hvor mange af sådan nogle her er der? Jo, tidskompleksiteten af vores maskine, den er stor O n i kode, så det her, det må være stor O n i kode. Faktisk, så kan vi bare vælge den til at være præcis n i kode. Alle de mellemliggende konfigurationer, ja, der skal det gælde for dem, at hver konfiguration, den skal føre til den næste. Ci fører til ci plus 1. Det skal gælde for alle andre i. Så det er det, vi skal prøve at fange med vores formel. Så vores fi skal beskrive det her. Vores fi W skal beskrive dette. Alt det, der står hernede. Og hvordan gør vi det? Jo, ideen den er, at vi tænker på vores beregning som sådan et som et skema. Rækkerne i skemaet, det er konfigurationer. Og hvor mange rækker er der så? Jo.
Dem kan der være en i k-dage. Hvor lange kan rækkerne være? Jo, i hvert skridt, som vores Turing-maskine tager, så kan højst tage et nyt felt i brug, så der er noget med en i k-dage af dem. I søjlerne. Søjlerne her, ja. Hvert enkelt felt i skemaet her kommer til at svare til et bundfelt, ikke? Så det er derfor, hvor skemaet ser sådan ud. Yderst ude, så står en endemarkør. Og hver række kommer så til at svare til en konfiguration. Og så har vi nogle variabler. Der beskriver, hvad der skal stå i skemaet for, at det svarer til en accepterende beregning. Og der skal være variabler. X, I, J, S, og det skal der være for hver række, og dem er der en i k-dage, og der skal være søjle og for hvert symbol. Så S her, det er det, der kan stå i en konfiguration, det kan være et bundsymbol, eller et tilstandssymbol, eller hash. Og det, der skal gælde, det er, at X, I, J, S, den er sand, hvis der i feltet nummer i, j i skemaet står symbol S. Så det er de variabler, vi får brug for. Og vores formel phi w. I dem bliver så fire delformler, der alle sammen siger noget om skemaet, og tilsammen så siger de, hvordan skemaet skal se ud, hvis skemaets indhold svarer til en accepterende beregning. Der er en delformel, der hedder phi start, som skal udtrykke, at første række det svarer til en startkonfiguration. Faktisk den, der hedder Q0W. Så skal der være nogle formler, der hedder phi cell, som siger, at skemaet kan fyldes ud med præcis et tegn for felt. Så skal vi have en, der hedder phi move. Delformen, som siger, at vi bruger overføringsfunktionen fra at komme fra en række til den næste. Og til sidst skal vi have en delformel, der hedder phi accept, som siger, at sidste række svarer til en accepterende konfiguration. Og lad mig starte med at definere phi start. Phi start er den formel, som er opfyldende præcis, hvis første række i vores skema kan følges ud med startkonfigurationen. Og det er jo tilfældet, hvis vi i række nummer 1, plads nummer 1, har et hashtegn. I række nummer 1, felt nummer 2, har et Q0. Og det gælder, at for alle de felter fra plads nummer 3 op til plads nummer 1 plus 2 i første række har, at her står der på plads nummer j, der står der det j-tegn i input. Og på alle de resterende, på nær det sidste, så der kommer en kæmpe stor og her, fra plads n plus 3 og frem til n i k minus 1, der står der blank.
så på plads nummer, altså i række 1, plads nummer J, der står der blank, og til allersidst, så står der i række nummer 1, på plads ind i kode, der står der hash. Så det er den formel, der er opfyldelig, hvis første række kan fyldes ud med style-konfigurationen. Fissel er en lidt større formel. Det er den, som siger, at der på hver plads i skemaet skal være præcis et tegn. Det er sådan en stor og-formel, eller-formel. Den siger, at for alle i og j, så gælder det, at der står et eller andet på plads i, kom j. Så det skal gælde, det skal en stor eller, for alle symboler s, der skal stå et eller andet på den plads. Og så skal det gælde, at vi kan ikke have to symboler på samme plads. Så det skal gælde her for alle s, t, som ligger i mængden af mulige tegn. Tilstanden altså. Bondsymboler hash. Så enten så står der ikke på plads i, j, så står der ikke s, eller også så står der ikke t. Sådan der. Sådan der. Så det er fi selv, vi har der. Fi accept, den er også nem. Fi accept siger bare, at i sidste række skal der et eller andet stå kur. Et eller andet sted, der skal der stå kur accept, så det er en stor eller. Hvor jeg elrer over i og j, hvor i og j skal løbe mellem et og en i korte, og så skal det gælde, at et eller andet sted, i den sidste række, jeg ved ikke, hvad der var egentlig, et eller andet sted i skemaet, på en eller anden plads i, kom j, der skal der stå kur accept. Sådan der. Så det er 4 accept. Det var også nemt. Så er det lige kunne move tilbage. Og den er lidt mere besværlig. Og hvordan kan jeg udtrykke, at hver række fører til den næste ved hjælp af overføringsfunktionen? Jo, det er nok, hvis jeg kigger på vores skema her, så er det nok at kigge på alle de små udsnit her, som er 2 gange 3 felter her. Det er nok at vise, nok at beskrive, vil jeg hellere sige, at alle sådanne vinduer er lovlige. Og når jeg mener lovligt, så laver jeg lovligt med hensyn til, hvad overføringsfunktionen den kræver. Og lad mig lige sige, hvad mener jeg med lovlig og ulovlig vindue? Jo. Lad os nu sige, at vores... Her har vi eksempel på et lovligt vindue. Det kunne være, at der stod A, B, A, A, B, A. Det kunne være lovligt, fordi det kunne være, at der fra en konfiguration til den næste ikke skete nogen ændringer. Her er et andet eksempel på et lovligt vindue. Det er måske nogle lidt skæve vinduer, vi får tegnet i dag. Men det er ikke Byggestyrelsen, der bestemmer her, hvad der er lovligt. Lad os sige, at jeg har, at i overføringsfunktionen, der står der, at hvis jeg i tilstand Q ser et A, så en af de muligheder, husk det her, det er en non-deterministisk maskine, vi er fat i, så der kan være mange muligheder, men en af dem kan være, at jeg fra tilstand Q går til tilstand R, erstatter A'et med et B, og flytter læsehovedet mod højre. Jamen, så er det her et lovligt vindue.
det her, det er i hvert fald lovligt, fordi her har jeg lavet om på båndindholdet i overensstemmelse med overføringsfunktionen. Lad os lige tage en, der ikke er lovlig. Et ulovligt vindue. Det kommer her. Det kunne være, at der stod A, B, B her. Så står der bare B, A, A. Det her ville jeg aldrig nogensinde kunne få ved at bruge overføringsfunktionen. For her laver jeg om på flere symboler på samme tid. Det kan jeg ikke gøre med min overføringsfunktion. Så den måde, jeg kan lave min FIMOVE på, det er, hvad jeg simpelthen siger, at alle de her små vinduer i mit skema, de er lovlige. De svarer til, hvad overføringsfunktionen tillader. Så det er sådan en stor og, hvor jeg siger, at alle vinduer, og hvad et vindue, den har et startfelt, sit øverste felt, det er felt I, kommer jeg også, og derfor siger jeg, vinduet med øverste hjørne, øverste hjørne i I, kommer jeg, er lovligt. Det her, det er selvfølgelig ikke en formel, så det her, det skal jeg selvfølgelig også have fanget. Men det kan vi jo gøre præcist. Og det sidste, vi så skal gøre, det er så bare at få beskrevet det her i udsagnslogik. Og det måden at gøre det på, gør det her, det er ved simpelthen at lave en stor eller over alle de mulige lovlige vinduer, der er. Så skal bare lave en eller, som siger, at i, j, a1, står der i det øverste venstre hjørne, og i plads i, j plus 1, det vil sige næste felt, så står der a2, og så videre op til det sidste felt, som er i plus 1, j plus 2, der skal stå a6, og det skal jeg så gøre, så laver jeg sådan en eller, hvor jeg kigger på alle lovlige vinduer. Så sådan kan jeg bygge min FIMOVE. Så nu har jeg fortalt, hvordan min formel FIW skal laves. Jeg har fortalt, hvordan FIStart skulle se ud. Jeg har fortalt, hvordan FISell skulle se ud. Jeg har fortalt, hvordan FIAccept skulle se ud. Og jeg har fortalt, hvordan FIMOVE skulle se ud. Så jeg har nu vist, hvordan jeg kan bygge mig en FIW. Og det er klart, sådan som jeg har lavet min formel, så er det klart, at min formel FIW, den er opfyldelig. Hvis jeg kun hvis M accepterer W inden for store O af en akkordet skridt. Fordi jeg har lavet min formel sådan, at den beskriver, hvad overføringsfunktionen tillader. Den har beskrevet, hvad der skal stå i den første række i min tabel, hvor rækkerne er konfigurationer. Og den har sagt, at i min tabel er der et sted en accepterende konfiguration. Det her med, at det tager højst ind i kodet skridt, det er fanget, fordi min tabel har størrelse. Størrelsesordenen er inde i kode. Så derfor siger den, accept sker inden for inde i kode skridt. Det eneste, jeg mangler nu, det er at vise, at 4W kan bygges i polynomiel tid. Fordi hvis jeg har vist det, så har jeg fået lavet mig en polynomiel reduktion. Men det er ikke så svært at se. Det tager kun den tid. Det kan simpelthen kun tage den tid, det tager at skrive formlen op. Og hvor stor er formlen? Denne formlen, den består af fire dele.
Og de fire dele, ja, det gælder uanset om det er phi start, eller om det er phi sell, eller om det er phi move, eller at det er phi accept. Så beskriver det jo alle sammen en del af skemaet. Og det betyder, at de i værste fald, så beskriver de, hvad der står i hele skemaet. Det gør phi sell faktisk, den fortæller, at der er i. På hver plads står der præcis et tegn, så den har størrelse inde i kode i anden. Og der er ingen af de andre, der er værre. Den her har størrelse stor O af inde i kode. Den beskriver nemlig kun, hvad der står i den første række. Og den her, den beskriver egentlig også kun, hvad der sker på nogle få felter. Så den er størrelsesorden ind i kode, og den her den er størrelsesorden ind i kode. Og det giver så det samme, fordi de her er mindre orden, så giver det her store O af n kode i anden. Og det er da i hvert fald polynomielt. Så jeg laver en formel af polynomiel længde, og den kan jeg skrive op inden for polynomiel tid.